Ja, lidt tandhjul også, jeg har det her, hvor man i stedet for at gå ind og rydder de her to, men det samme greb, gå ind og frem. Ja, i stedet for at gå ind og tage de her to, så tager den plads herovre. Jeg skulle være lidt. Nå, så er det meningen, at jeg skulle ind.